bring it so down, choosing your path. Can you start telling something about yourself? Yeah, I'm Ali. I live in Mombasa. I'm 19 years old. What do you think made this day good? Yeah, this is a good day. This is Africa. Samina mina, eh eh. Waka waka, eh eh. Samina mina, sangalewa. This time for Africa. Vi maler jer i live-room til sportsdag med en hel masse sødbørn. Nu har lidt svært at komme i gang her. Nej, rank jeg går, nej. Rank jeg. People are raising their expectations. Go on and feed them, this is your moment, no hesitation. Today's your day, I feel it. You pave the way, believe it. Ja, vi skal lære børnene i party, hvordan man først lige sender rigtigt. Vi har et godt bisvåg op, og så har vi en masse tandbørster. Så vi vil vise dem, hvordan de skal børste tænder, og så bagefter gør det på dem selv. Jeg havde faktisk ikke særlig store forventninger, fordi jeg synes, at det hele har været lidt rodet på forhånd, for at være helt ærlig. Så det er ligesom bare kørt alligevel, så jeg har bare haft en vildt god dag, og det håber jeg også, at jeg har været helt nice.